Velkommen til min gaming-kanal her, og min allerførste video. I dag spiller vi Phasmophobia, så læn os tilbage, og så håber jeg, at du nyder videoen. Godt, og den er... ja, nedenunder. Godt. Jeg går ned og tænder for fuseboxen. Jo. Hvad er det her? Jeg kan gemme sig ud i garagen ind i det der lille rum, hvis det er. Okay. Der er sådan en møbel. Du kan gemme dem bagved. Og der er skelet hernede. Der er der åbent med lys, det er der hvor den er. Ja. Ja, det er ikke her. Hvor er skelettet hen? Om bag reolene ved hjørnerne. Det er sådan en lille... Og der? Ja. Ja. Ja, hvad fanden er det derovre? En hofte eller sådan noget? Ja. Og det er heller ikke her. Nej, jeg har tjekket ud i garagen. Okay. Det er nok han. Hvor er den? Inde i det her værelse. Det er i hvert fald, det droppet i rigtig meget. Okay. Ja, så langt var der slet ikke nede før. Nej, overhovedet ikke. Vil du ikke skyde på det her? Jo. Ikke på dig. Jeg finder noget dots og noget videokamera. Jo. Tager du en bog med ud og noget UV? Yes. Ja. Tag en spirit box med. Nå, okay, ja. Jeg går ud og kigger efter dots og orbs. Ja. Are you friendly? Where are you? Where are you? Are you friendly? How did you die? How are you? Where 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 are you? How are you? How did you die? Motherfucker. Kan du se noget? Overhovedet ikke. Der er orbs. Kigger lige hurtigt her.
Jeg er på vej ind nu. Jeg kommer med noget salt og et videokamera. Ja, der er UV. Eller et billedkamera. Er der UV? Ja. Godt. Kommer ind med noget salt. Der er også et fotokamera herinde, hvis der. Nå, okay. Altså ikke fordi det gør det helt stort, vi har et mere. Så. Så skal vi lige have et... og vi skal lige se, hvad vi har af ekstra opgaver. Ja. Close area near the ghost using incense. Get a ghost to blow out a firelight. Godt. Prevent the ghost from hunting with a crucifix. Jeg tager lys, så tager du crucifix. Ja. Ja. Jeg tager en parabolic med ind også. Yes. Okay. Den er gået lidt i den salt der i hvert fald. Duer det her? Det duer ikke. Jeg tror man skal lade være med at tage billeder af salten med. Jeg synes aldrig nogensinde det giver noget. Yes. Siger den. 2. Øj, der var dots. Var der? Ja, Okay. det var en lille pige. Og det er en banshee. Og den er gal. Den synger jeg ret sikker på, når den hunter. Så vi skal bare slå til der. Lækkert. Okay. Og kaste med ting i hvert fald. Ja, det er godt. Jeg er på vej ud. Jo, det kunne jeg godt se. Jeg har fået billeder af lyset. Håber jeg. Jo. Vi skal lige bare ind og cleanse the area Nå ja. med incense. Prevent the ghost, okay. Så prevent og cleanse. Kommer du med? Ja, tag bare din motion sensor med, bare for sjov. Hvor er hvor er crucifixen henne? De er derinde. Okay. Okay, hvad? Den var der bare lige. Den kaster om alting. Please. Yes. Den var hunt. Banshee. Yep. No. Og i crucifixet. Nej, det var bare et event. Jeg nåede lige at tage crucifix op og lægge det igen. Så kom den kravlende. Det var klamt. A banshee will weaken the target before striking. Be heard screaming. Jeg føler mig svag. Det gør jeg. Hvor er den der parabolic hen? Den har jeg lagt ud igen. Nå. Jeg kunne ikke... Okay. Det var lidt nøjeren. Ej, du går ikke ud. Nej, kom ind. Kom lige ind igen. Jeg skal lige have den der parabolic. Jamen, jeg har prøvet. Den ser ikke noget, men... Bare vent. The singing siren known for attracting its victims through song and to single out its prey before making a killing blow. Okay. Ja. Bare holde os sammen. Jeg hørte bare, du sagde killing. Og så ved jeg bare, at jeg dør. Og det er altid mig, der bliver nakket.
Ej, lad være. Hvad nu? Jeg gør ikke noget. Jeg kunne da høre, du sagde en lyd. Det var da nøjeren. Jeg hostede. Ja, Du skal... Oj, okay, den svæver. Okay. svæver. Hvad svæver? Et kamera. Nå, Det svæver, hvad svæver? men skal vi... hvordan Det er er vores... også en emotion sensor. Okay, vi har meget, Ja, lige præcis. meget sanity nu. Vi får den aldrig til at holde, jo. Jo, vi skal bare have under 50%. Så lad os gå ind og rykke lidt på crucifixene, begge to. Hvor har vi? Hvor vi bare lige samler det op og lægger det igen. Okay. Vi skal bare sørge for, at det holder hele rundt. Eller sådan, ja. Ja. Jamen, lige snart det er brændt, så er vi væk. Jo. Jeg tager lige et billede af det også. Jo, det skal du bare have lov til. Okay. Husk at placere den med F. Okay. Jamen, jeg har længe... Okay. Gider du godt lade være? Nå, jeg troede, det var den, men så var det bare dig, der kom kravlende. Nå. Nu må den godt til at hånd. Øj, det kaster med bør. Den er gal. Jamen hej. Hørte du det der? Er den pustet lige? Den sagde... Nej, men den sagde hej. Hey. Nå. Godt, ud. Ja, ud. Du må ikke lukke døren. Jeg bliver bange. Kan du? Ej, det er simpelthen ikke sjovt, det der. Jeg kan ikke have det. Så fik vi alt. Ja. Og vi har ikke mange billeder. Nej, det er fordi jeg lige har slettet 2. Nå. Så der alligevel ikke havde noget value. Har du Banshee? Ja. Godt. Det var da en... Hvis det ikke er Banshee. Nej, det skal det være. Så i hvert fald hey til mig den der parabolic-konen der. Ja, ja. Welcome back. There's some jobs ready for you. Easy. Tak fordi du så med. Jeg håber du kunne lide videoen. Hvis du kunne det, så smid lige et like. Og gå gerne ned i kommentarfeltet og lige give mig noget feedback på hvad du synes om videoen, og om jeg skal lave flere. Og ellers så håber jeg bare du synes det var en god video, som sagt. Og så ses vi bare i den næste video.